nærmere på i den her udsendelse. Nu skal vi hen til en mand, som ved rigtig meget om Mellemøsten. Hej, kom der bare indenfor. Kom bare indenfor. Nå, men fortæl mig så, hvad du ved om Mellemøsten. Jeg ved meget om Mellemøsten, men særligt et land ved jeg meget om, og det er Syrien. Ja, lad os høre lidt om det. Altså, i Syrien er der for eksempel borgerkrig. Borgerne går mod den bestemmende regering. Og borgerkrigen startede den 15. marts 2011, og den raser stadig i Syrien. Og prøv lige at se nogle af de her frygtelige billeder. Det var godt nok nogle grusomme billeder. Nu skal vi hen til en mand, som selv har oplevet det. Hej, kom bare ind. Ja. Start med at fortælle mig, hvad skete der dengang du var nede i Syrien? Altså, det startede med, at vi bare skulle lave en helt almindelig dokumentar om, hvordan det var at leve dernede. Men det udviklede sig simpelthen til noget meget værre. Det var simpelthen så frygteligt bare at gå ned mellem gaderne og se alle de der huse, der lå i ruiner, og menneskerne, der bare gik og havde det rigtig dårligt. Det var simpelthen så frygteligt, og det tog simpelthen så hårdt på mig. Men blev I færdige med den dokumentar? Ja, altså vi blev færdige, men det var virkelig, virkelig hårdt at lave den. Virkelig hårdt. Okay. Nå, god bedring til dig. Ja, tak. Og tak fordi vi måtte komme. Det var det så lidt. Ja, så forfærdeligt er det at bo i Mellemøsten. Og nu vil jeg læse nogle øjenvidner op fra nogle folk, der er flygtet fra Syrien. Her er det en dreng på 14 år, der skriver: Der var lig og såret over det hele. Ligdele lå hulter til bulter, og 2 dage efter kom hundene og begyndte at spise af ligene. Så er der en 16-årig pige, der skriver: Den 6-årige dreng var den, der blev tortureret mest af alle i rummet. Han overlevede kun i 3 dage, så døde han. Og ønsker du at gøre noget ved det, kan du gå ind på disse 3 hjemmesider: Red Barnet, Folkekirkens Nødhjælp og Det Røde Kors. Der kan man donere penge til flygtninge fra Mellemøsten. Det kan også være, at der kommer nogen, der ringer på din dør og spørger om penge. Som for eksempel her, hvor der er en lille pige, der er på vej hen for at bede om penge til flygtninge fra Mellemøsten. Vil du give et bidrag for flygtninge til Mellemøsten? Ja, selvfølgelig. Jeg henter lige mine penge. Så, værsgo hen til jer. Tak skal du have. Fortsæt du det. Tak for lige måde. Hej hej. Hej. Der er også andre måder, du kan donere penge på. Så for eksempel her, hvor du kan donere din pant til ramte børn. Så trykker du på den her knap her. Og så får du et beløb til ramte børn. Nu har vi hørt en masse om et land i Mellemøsten, og på hvordan vi kan hjælpe med at gøre det bedre dernede. Men det er ikke det eneste land, der har problemer. Der er mange andre lande, der også har problemer i Mellemøsten. Så vi skal blive ved med at donere penge fra internettet. Bliv ved med at give penge til dem, der kommer og banker på din dør, og give din pant. Det var alt for i dag. Tak fordi I så med.